Hej og velkommen til Drive Green TV, kanalen om elbiler og grøn transportomstilling. I dag er vi taget til et First Drive arrangement her i København, hvor vi skal prøve Volkswagens nye elektriske SUV ID.4. Det er en bil, som Folkevogn har rigtig store forventninger til, også her på det danske marked, hvor man regner med, at den kommer til at ramme lige ned i en kernemålgruppe. Så lad os se, om den kan leve op til forventningerne her ved første smagsprøvekørsel. Bilen, vi skal smage på i dag, er en VW ID.4 First Max. Og i dette tilfælde betyder Max altså maksimum udstyr. Rent faktisk er netop Max-versionen den mest efterspurgte blandt de godt 1000 danskere, der har forudbestilt ID.4. Priserne går her i starten fra 375.000 kroner for ID.4 First og op til 440.000 kroner for First Max. Senere kommer der flere varianter og priser fra 320.000 kroner til 445.000 kroner, inklusiv 5 års service og reparationsabonnement. Motoren trækker på baghjulene og yder 204 hestekræfter. Det rækker til en tophastighed på 160 km i timen og en acceleration fra 0 til 100 på 8,5 sekunder. Alle First-modeller har et batteri på 77 kWh, der giver en WLTP-rækkevidde på 518 km, hvis du kører pænt en lun solskinsdag. Og herinde har vi ladedækslet. Herinde sidder der et almindeligt type 2-stik, som du kan lade med 11 kW, og et CCS-stik, som du kan lade med op til 125 kW. Og det er fordi, det her er en Max med det store 77 kW batteri. På billigere modeller kan du kun lade med 7,4 kW på type 2 og med 100 kW på CCS. Det er dog også rimelig hurtigt. Og her bagtil, som man siger, har vi et rigtig fornuftigt bagagerum på 543 liter og 1575 liter, når du smækker bagsæderne ned. Vi har selvfølgelig dobbeltbund her med plads til kabel, når man udnytter dobbeltbunden. Der er mulighed for som ekstraudstyr at tilkøbe træk, hvor du kan spænde op til 1200 kg på krogen nedbremse. Der er også mulighed for tagbøjler, så kan du smække en tagboks på, hvor der kan komme 75 kilo julegaver i. Og mens vi er i gaveboden, kan vi melde om en lang udstyrsliste i Max-modellen. Der er opgraderet radio, opgraderet navigation, 21-tommer fælge, 360-graders kamera, panorama soltag, alt i kørselsassistenter, avanceret head-up display, LED matrix forlygter, 3D baglygter og ergonomiske forsæder. Men lad os nu bare komme ud og prøve den. Så kom vi ind i bilen, Ole. Det skal jeg da lige love for. Lige nu triller vi jo rettelig ind de første kilometer. Og indtil videre så må jeg sige, jeg føler mig super godt hjemme. Det er en kæmpe kabine. It fits like a glove. Altså man føler sig straks hjemme og ved, hvor knapperne sidder. Det er faktisk ligesom med ID.3, er min første tanke. Alting sidder, hvor man forventer det, og gør det. Man forventer drive mode derover, og navigationen er nemt, selv talegenkendelsen virker. Meget logisk indrettet, og ja, det er jo en bilfabrikant, der har gjort det her i 100 år. Og en madpakke. Ja, så er jeg pludselig tryllet herom. Og jeg er langt væk fra dig herom, Ole. Der er virkelig... Ja, det er du. Der er god plads, og det er meget behagelig kabine. Der er virkelig meget luft herom. Det skulle efter sigende være det samme som i ID.3, men jeg ved ikke, om det er fordi sædet er lidt længere nede, eller hvad der sker. Det er i hvert fald, man føler sig virkelig godt tilpas herom, og man sidder lidt hævet. Der er dejligt lys og luftigt, og det her panoramaglasstag er simpelthen det er fantastisk. Det er virkelig en behagelig fornemmelse at sidde her. Her vil jeg med ro i sindet placere mine børn, også til en lang tur. Jeg har hoppet over i comfy drive mode, og det er i hvert fald super behageligt. Men som vi fik at vide ved introduktionen, så er det her jo den allermest udstyrede version. Det eneste, du nærmest kan købe til, det er jo det her. Det er træk, ja. Stort set. Nu hvor jeg sidder og laver den her fantastiske uvending, der slår det mig, at her er venderadiusen virkelig nede på størrelse kompakt bybil. Altså det er en ret stor bil, det her. Den deler platform med ID.3, men den er længere, altså på grund af udhæng og sådan noget. Men jeg skal love for, at den kan vinde. Ja.
ID.4 har Danmarks premiere den 27. til 28. marts og er bil nummer 2 i Volkswagens serie af dedikerede elbiler. Bilen er et led i Wolfsburgernes grønne strategi om at investere 73 milliarder euro i elektrisk mobilitet. Målet for koncernen er at blive 100% klimaneutral i 2050. Og det betyder, at vi alene de næste 5 år vil blive introduceret for hele 5 helt nye dedikerede elbiler. Nu er vi så på motortrafikvejen. Ja, vi er. Det er ikke, fordi den siger ikke meget. Det er en meget blæsende dag, så det skal vi lige have med. At det her er støjniveauet ved stiv kuling og motorvejskørsel. Ja. Højt hår. Ja. I meget overfladisk first drive termer, så vil jeg bare sige motorvejskørsel. Not a problem. Lane assistant. Lækkert. Cruise control virker præcis som den skal. Jeg behøver næsten ikke at tænke, og det passer mig godt. Det er en kort testdag med få timer bag rattet, men et sted på det idylliske Midtjylland lykkedes det mig at vriste førerpladsen fra Ole for en kort bemærkning. Og jeg føler med det samme, at bilen nærmest taler til mig. Hvad vil jeg foretage mig, spørger den? Den vil hele tiden gerne vide, om jeg taler til den, og det bliver man lidt træt af. Fordi den vil også komme med forslag, mens man taler. Det skal man nok... Ja, tak. Det skal man nok overveje. Gentag venligst. Ja, nej. Så med andre ord, du siger, at talefunktionen er lidt følsom. Den er meget følsom. Overfølsom? Overfølsom, måske. Men det er dog, en mindre ting. Ja. Wow, altså man sidder... Rattet er virkelig behageligt at røre ved. Styringen er altså et lille stykke. Jeg har kørt meget præcis. Responderer med det samme. Det er folkevognen, som vi kender dem. De har skruet alle skruerne ordentligt i. Jeg skal virkelig anstrenge mig for at sige noget, der ikke er pænt om bilen. Igen. Kører vi understreger, at vi har den ganske få timer. Men alt lader til at fungere, som det skal. Augmented reality-funktionen fungerer fuldstændig så godt, som det gør i ID.3, og som man kan se i linket heroppe, hvor vi tester den. Det fungerer på samme måde. Det er virkelig lækkert. Det fungerer rigtig godt. På denne korte testdag springer vi kaffen over, men nøjes med at konstatere, at ID.4 Max imponerer fra første håndtryk. En velkørende, dynamisk og velbygget SUV med fin plads til både fører, passagerer og bagage. Ja, der er ingen tvivl om, at vi kommer til at se mange af dem i bybilledet som alternativ til både Audi e-tron, Kia e-Niro og de kommende modeller i samme størrelse fra Skoda, Nissan og Tesla for eksempel. Vi vender som sagt tilbage med en mere grundig test af ID.4 senere, og selvfølgelig med test af flere andre biler, nyheder, interview, reportager og meget mere, så husk at trykke på abonner-knappen i højre hjørne. Til vi ses igen. Kør sikkert. Kør grønt.